Jeg har fået noget at fortælle om, hvordan man finder perioderne. Man skal skrive log, parentes kn, det er 4400. Det skal man så dividere med 2200. Og så skal man lave en slutparentes, det skal man så dividere med log, parentes 1 plus renten, det er 0,04. Det er i lige med over 17 perioder. Bam, bam.